Hallo, hallo, og velkommen tilbage til anden afdeling af Hallo, hallo, hvor vi viser de videoer, som I ønskede, da I ringede før. Og vi har nogle gæster i studiet, Philip. Ja, det har vi. Vi skal byde velkommen til Lars Chief One fra Rockers by Choice og producer Jesper Ranum. Velkommen til begge to. Og måske skulle vi lige sige først, at Lars, du er rimelig kendt fra Rockers by Choice, så dig springer vi lige over her i første omgang. Men Jesper, dig kender man ikke sådan rigtig udadtil. Jeg kan måske starte med at fortælle, at du har blandt andet lavet plader med og for navne som Michael Falk, Lars Hug, TV2, Sanne Salomonsen, Rockers by Choice, Hanne Bol, Dan og Philip, Nickname, Back to Back, The Film, Roster Kreuzfeldt, Kirsten Siggaard, Mick Pick, Birte Kjær osv. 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 Det er en stor dyne og en stor blanding. Hvordan kan man kombinere og lave så forskellig musik? Arbejde med så forskellige mennesker? Ja, det er fordi, man kan lide det hele. Så kan man lave det, og altså, der er så mange forskellige musikarter, som er interessante, synes jeg, og jeg arbejder mest med det elektroniske medium, og der interesserer det mig at prøve at få det medium ind i så mange forskellige musikarter som muligt, og det synes jeg er interessant at prøve at se, hvor langt man kan komme ind, uden at der går kage inden, kan man så sige. Generer det dig ikke, at du aldrig kommer frem i rampelyset? Du laver hitsene til alle de her mennesker, men det er rent faktisk ikke dig, der kommer frem. Laver jeg ikke hitsene, vel, men altså, det, jeg er medvirkende til, at jeg udfører ting, som folk har brug for, ikke? Og jeg medvirker også med idéer og bla bla, ikke? Men altså, for mig der er det vigtigste, at lave det, jeg godt kan lide, det er så i et studie, ikke? Det er det, jeg ved, jeg er bedst til, ikke? Altså, der er mange andre, der er gode live-musikere, og dem lader jeg om at spille live og gå gerne ud og se dem, ikke? Og det der med at være fremme i rampelyset, det altså, der befinder jeg mig fint, der hvor jeg sidder. Men du har jo været i rampelyset engang, fordi der var jo i sin tid et band, som brugte utrolig mange penge på at lave en LP, som der blev satset år og to år. To LP'er, ja, men den ene af dem, den blev der brugt utrolig meget tid på og mange penge, og det er det film, jeg snakker om nu. Ja. Og det gik vist ikke rigtig som det skulle være. Altså, det gik fint jo, men altså, det nåede ikke de sidste 5%, som er nødvendige, når du skal slå igennem i udlandet. Ja. Og det var selvfølgelig ærgerligt, men det var, altså, der var besat alle ressourcer ind, ikke? Og det bliver der stadigvæk i dag med nye navne. Ikke? Og jeg håber stadig for dansk musikliv, at der kommer et afgørende gennembrud i udlandet, for jeg synes, det er virkelig synd. Og det vil virkelig, man kan se på Sverige, hvor meget der har gjort for deres musikliv, at de har fået et par internationale gennembrud med ABBA med Europe. Mm. Altså, der er en helt anden atmosfære derovre. Folk er mere tolerante, folk er mere, du ved, sådan, altså, det er mere cool at prøve, ikke? Altså her, der er det sådan nærmest lidt suspekt at prøve. Man er sådan lige, og han er ikke god nok. Og det synes jeg er en forkert holdning. Altså for eksempel, hvis du sammenligner med at lave en fabrikant, der sidder og laver en vandhane over i Hobro, som er genial, ikke? Og han får patent på at sælge den til Hongkong. Så bliver han skrevet artikler op og ned i børsen, ikke? Og får priser af Dansk Eksportråd, og jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvis du prøver det samme i musikken, så får du kniven, ikke? Ja, det synes jeg er lidt synd. Der er måske en dansk gruppe, som har klaret sig nogenlunde i Amerika indtil videre. Det er Back to Back. Ja, og laid back. Og laid back. To back. To back. Lars, du er stadigvæk, ikke? Du er vågen, ikke? Du er medlem af Rockers by Choice. Vil du hedde Lars eller Chief One, eller hvad? Nej, jeg foretrækker helst Chief One, fordi det er simpelthen dit kunstnernavn? Ja. Godt. Ja, jeg kan godt tænke mig at høre, det der med at lave, det rapmusik, det hedder sådan musik, ikke? Jo. Det I laver. Hvordan laver man sådan musik? Altså, jeg tænker på, hvilke instrumenter, altså der er noget helt specielt med det her ting. Altså, jeg ved godt, og det ved serien sikkert også, at noget med nogle pladespillere og sådan noget. Altså, der er mange folk, der tror, at vi bare bruger noget for pladespillere, men det er faktisk skåret forkert, fordi vi bruger faktisk mange forskellige instrumenter. Vi giver nogle ukendte kunstnere en chance for at komme ind og være med på vores plade. Og vi prøver simpelthen at køre uden, altså sådan, at vi ikke har nogen grænse. Altså, hvis vi har lyst til at bruge en violin, så bruger vi en violin. Og, så det er der nok mange folk, der tror, at vi bare simpelthen kun bruger plader og andre plader og sådan noget. Ikke? Og når vi ligesom tager noget fra nogle andre plader, så er det ikke for ligesom at genere de kunstnere, så er det simpelthen for at rekonstruere noget musik, som vi synes desværre, der er blevet glemt. Og det prøver vi så at gøre, så det ikke bliver glemt. Mm. Betragter du dig selv, altså som, det er ikke for at være grov eller noget, men er I musikere? Altså opfatter jeg selv som musikere? Ja. Når vi kan få folk ud at danse på et dansegulv, så må det være, fordi vi er musikere. Jesper, opfatter du Rockers by Choice som musiker? Det jeg tror nok, at man måske i musikerverdenen har den der lidt med, at hvad gør I, når der ikke er noget, der hedder rapmusik mere? Altså, så kan I ikke gå hen og spille soulguitar, eller ja, det kan I selvfølgelig godt lære, men I kan ikke rigtig tage det mere, vel? Altså som andre musikere kan, som kan og har specialiseret sig i et eller andet instrument. Altså nu er det jo det, at vi selvfølgelig ved, at rap altid vil være ved, fordi
så længe vi er seriøse, og så længe vi gør det, fordi vi har noget på hjertet, og så længe vi prøver at skabe noget banebrydende musik, så tror jeg ikke, der er nogen, der kan sige, at det stopper. Vi vil gøre det ligesom en musikkultur, ligesom jazz og blues og simpelthen. Jesper, jeg kan ikke forstå, hvordan man kan kalde det for en musiker, når man ikke sådan står og spiller på instrumenter, når man er ude. Altså, jeg har det lidt på samme måde. Jeg er ikke uddannet keyboardspiller, for eksempel. Jeg sidder og spiller keyboards med eget studie, ikke? Men jeg starter som trommeslager, og det er noget helt, det er noget andet, ikke? Men altså, Lars og de drenge der, de kan noget med deres stemmer, de kan noget med en rytme, og de har nogle idéer, og de har nogle friske indfaldsvinkler, ikke? De kan ikke måske selv udføre det, men de ved, hvordan det skal laves, ikke? Mm. Og det er for mig fuldt forholdt med. Det tror jeg er en helt ny generation af folk, der kommer frem, hvor altså både teknologien gør det muligt, plus at idéerne, og man ser, hvor nemt det i virkeligheden kan laves, hvis man har de gode idéer. Mm. Jeg tror, der kommer en helt ny generation fra andre musikere, som, hvor det ikke betyder noget med noder og store klaversonater og sådan noget. Mm. Og det synes jeg er positivt. Jeg tror stadig, der er behov for den gamle garde, ikke? Mm. Men det er positivt, at der kommer nye folk fra. Lars, så bliver I respekteret som musikere ude i den autoriserede musikverden, hvis jeg tager sige det? Altså, vi har det sådan, at nogle mennesker bliver respekteret, og andre desværre ikke. Fordi at vedkommende, som ikke respekterer os, de føler, at vi er nogen, der bare kommer og tager brød ud af munden på dem og prøver på at score nogle hurtige penge. Fordi de måske er stadig et eller andet sted og træner en spansk guitar i hele deres liv. Mm. Men der vil jeg sige til det, at det vi laver kræver lige så meget træning og forberedelse og lige så meget viden i musikken som alt andet. I lavede det der nummer, det sidste nye, som jeg har hørt i hvert fald, det der med nej til narkotika, ikke, sammen med Hanne Bo. Ja. Er der i hele den der kultur, som jeg føler, det er nu, det der rap-kultur, som hænger sammen med en masse andre ting også, er der et eller andet budskab med det? Ja. Det altså sådan, som I har taget med jer på en helt, altså helt klart, det er rap, hvis man slår rap om op i ordbogen, så betyder det et råb. Og det ligesom drejer sig om det hele, det er et råb om, at folk skal høre på en. Fordi vi er ligesom på en eller anden måde blevet trætte af nogle sange, der måske, selvom det måske er godt, men så har vi ligesom noget på hjertet, fordi vi har fået vidt gang på gang, fordi vi er unge mennesker i dag, de har ikke noget ansvar, de bare sidder på deres flade og ikke laver noget der. Så føler vi ligesom, at nu har vi ligesom gjort vores til at vise, at unge altså ikke bare er helt uden ansvar. Og det er det, hvor I snakker nogle ting af og får sagt nogle ting, altså det ved jeg i de der numre, der er meget sådan altså om ja, livet altså, og ting og sager. Så vi tager vores egne erfaringer, ikke? Og vi prøver forhåbentlig på at kunne lære andre folk om noget, uden at løfte pegefinger selvfølgelig. Mm. Vi stiller nogle eksempler op på noget, som vi har oplevet, ikke? Og så kan folk vælge, om de vil sige nej eller ja til narkotika, men vi siger bare, hvad der måske kan ske, hvis man gør det. Ikke? Ja. Jesper, du har blandt andet været med på den nye Rockers by Choice LP, hvor du har lavet meget af musikken. Men udover det, så har du også lavet filmmusik til blandt andet Jydekompagniet. Du har lavet musik til Julekalenderen, som kommer her i 1989. Og til Lykkehjulet, som man kan se på TV2, og også reklamer. Hvordan kan man kombinere og lave, altså fra det ene øjeblik sidde og lave rapmusik for Rockers by Choice, og så lige pludselig sidde og lave musik til Julekalenderen? Det er fordi, det er så forskelligt simpelthen. Altså der er ikke noget, der fra det ene, der griber ind over det andet. Altså nu skal jeg lige sige, at det ikke er mig, der har lavet musikken til Julekalenderen. Jeg har produceret, jeg har arrangeret Julekalenderen, jeg har ikke lavet musikken. Men det hænger også sammen med min interesse for alle de forskellige slags musik. Jeg har lyst til at prøve at få min... Altså jeg startede jo rent som en rebel, ligesom Lars, for mit elektroniske udstyr. Jeg var sådan en mærkelig mand, der sad over hjørnet med hans knapper. Ikke? Mm. Og der har jeg kæmpet igennem mange år for ligesom at blive accepteret med det der. Ikke? Og der glæder det mig nu, at jeg har mulighed for at komme ind og arbejde med alle de forskellige stilarter. Ikke? Altså, og det ser jeg ingen hindring i, altså. Det er mere, man kan kapere det op i hovedet, ikke? Men hvordan er det, at foregår det sådan, at du er ansat af et pladeselskab, som har et studie, eller har du dit eget studie, hvor du selv sidder og laver alle de her ting, og folk ringer til dig, eller hvordan foregår det? Altså, efter at have arbejdet så lang tid med det, og have arbejdet i mange forskellige studier, så fik jeg så mit eget studie for ligesom at samle det hele et sted, ikke? Mm. Der foregår det så sådan, at jeg bliver enten hyret af pladeselskaber, eller bliver ønsket af musikere, ikke? til at lave en ting med en eller anden kunstner, og så går jeg så ind. Afhængig af, hvad projektet kræver, og hvad folk ønsker, om jeg bare skal udføre deres ordre, eller om de sidder og siger, hvad kan vi komme videre med, ikke? Så går jeg måske ind og kommer med en idé. Ikke? Det er sådan forskelligt. Man er aldrig en privatperson, der for eksempel ringer til dig i dit studie ved din i København et sted, og spørger, om du kan lave et eller andet? Jo. Hvad er der? Hvad for eksempel? alt fra bryllupssange til demoer, altså. Ja, men er det ikke utroligt dyrt for sådan en privatperson at skulle få lavet sådan noget? Jo, det er også derfor, jeg som regel fraråder det. Også, jeg har ikke så meget lyst til at gå ind i det, vel? Fordi det er, at som regel, så,
eller mange gange, så kommer der problemer med betalingen senere. Ikke? Altså, den er mere optimistisk, når man starter projektet, når man slutter det. Så jeg vil hellere kaste mig ind i mere officielle ting. Okay. Og Jesper, lige for tiden og i sidste halve år har der været sådan et totalt modeflip med alle mulige mediefigurer. Philip og Dan Racklin inklusiv, som skulle have lavet en sang, som promotede dem selv på en eller anden façon. Altså, al respekt for dig, ja. Philip. Men hvad synes du om det? Du har lavet en del af det. Af nogle af de der sådan, rap-ting der, som er sådan en... Ja, hvad jeg synes om det? Jeg synes, det er okay, hvis jeg kan se, at folk har et eller andet talent, trods det, at de nu er en medieperson. Ikke? Jeg synes selvfølgelig, det er meget sjovt at arbejde med folk, som ligesom har en vis berøringsflade. Ikke? Altså, det lærer man. Når man har været igennem mange år, så må man godt lidt ud over konfirmationssangen. Ja. Og samtidig så sætter jeg som et krav af folk, at de kan deres lort. På en eller anden måde, ikke? Ja. Altså, at de er tjekket nok med det, de laver. Ikke? Det jeg tænker på, det er, at du laver, altså i Dan og Philips tilfælde, der laver du musikken, ikke? Altså rent elektronisk, og ja, så vidt jeg ved, så kan Dan, eller hverken Dan eller Philip for eksempel spille på et eller andet. Men de kan synge nogle salg, det er jo virkelig dig, der skulle have været gæst her i aften. Det har altså lidt med det, vi snakker om før med Rockstar. Altså, både Dan og Philip har musikalske idéer, kvæg, at de har hørt så meget musik i deres liv, og de er musikalske, ikke? Altså, at de har smag og behag, og kan sige, det der, det synes vi er fedt, og det der, synes vi ikke er fedt. Og kan du prøve at ramme vibe med det der, kan du prøve, og så har jeg nogle guidelines, jeg kan rette mig efter, og hvis vi så er enige stort set om tingene, så bliver det noget, der svinger, ikke? Og hvis vi ikke er enige, så finder vi nogle andre at arbejde med. Det vil sige, at vi kan simpelthen ende med at se Philip synge skønsang, spille spansk guitar. Nej, det tror jeg måske. Ikke. Nej. Måske skulle jeg sætte mig herovre, Jesper sidder. Det kan godt være, at vi skulle. Jeg har tre gæster i aften, kan jeg se jer, hvor er I henne her? Popstjernen til det Lundsborg også. Nej, jeg undrer mig bare over, at jeg tænkte på, kan jeg måske lave en rap? Kom med en dele. Nej, men jeg tænker på, er det ikke i virkeligheden lidt sådan, at næsten hver en idiot var lige ved at sige, hvis man får en tekst i hånden, og man får en dig til at sidde og lave et hit, kan rappe en eller anden sang? Nu er det ikke bare, for det første er ikke bare at sætte sig ned og lave et hit, og for det andet er det heller ikke være en idiot. Altså, der skal være som sagt et talent, ikke? Altså før ligesom jeg synes, det er sjovt, ikke? Og før jeg kunne forestille mig, at de folk, der skal have det ud et eller andet sted, synes det er sjovt. Nu er Philip en mediemand, og jeg ved, at hvis han skal have noget ud i medierne, så vil han være en lille smule selvkritisk med omkring, om det er godt det her, eller er dårligt. Tror du det? Jeg ved det ikke. Men, skal vi ikke høre altså, video? Lad os sige det på den måde, at det har, det, jeg kan godt se, fra nogen må det se ud som om, nu sidder det her frygtelige musikbranche og mediebranche og rotter sig sammen og så laver et eller andet kunstprodukt. Ikke? Ja. Men altså, det gælder også, altså om at have det sjovt, ikke? Og der synes jeg, at Dan & Fils projekt og flere andre projekter er ting, man godt må lave for sjov, ikke? Altså, hallo? Altså, det er musikbranchen, hallo? Altså, gang inden, ikke? Hallo, du har lige en kort bemærkning, Lars. Jo, det vil jeg bare sige til det, altså, jeg synes det, på en måde er det helt ok, hvis folk de ligesom siger, at det her, jeg laver, det er ikke kunst, det er ikke noget, jeg mener, det er ikke noget, jeg har gjort i 10 år, det er noget, jeg simpelthen gør, fordi jeg synes, det er sjovt, og jeg skal have det sjovt. Men det har været noget andet noget, hvis man ved inderst inde, at det, man laver, kun er for sjovt, og man går ud og siger, at jeg er dybt alvor, og jeg har for eksempel, hvis du snakker om rap, og jeg har rappet i 14 år, og man inderst godt inde ved, at det er løgn, ikke? Så er det, jeg synes, der er et eller andet forkert ved det. Så er det altså bare kassen og så meget andet, ikke? Okay. Jo. Vi skal have noget musik, og det er Erik, som ringer ind til os. Han vil godt høre noget vildt heavy, og det får han så her. Altså, heavy er det ikke. Det er Saxon, og jeg kan huske for et par års tid siden, da de var i Danmark, så snakkede jeg med dem, og så sagde forsangeren, at det nummer, vi skal se her, faktisk er det mest kommercielle, de nogensinde har lavet. Og det kan man jo selv bedømme. Her kommer Back on the Street.